bolden. Jamen, vi er gode, ikke? Vi kunne lige så godt have været helt færdige begge to, bare fordi du er så kredsen og blæret. Hold nu op. Hvis ikke du absolut skulle have fin restaurantmad og prale med dine beskidte rottevenner, så var der ikke sket noget. Jamen, vi klarede jo alle sammen. Nå, gjorde vi det? Kan du hygge dig? Hov. Rita. Vent lige. Hvad er der? Jeg kender du et godt skjulested? Jeg er jo ny her i byen, du ved. Ja, jeg ved. Sig det så. Hvad? Du tigger jo om at komme med mig hjem, ikke? Så sig det dog. Okay. Okay, hvad? Så sig det, din selvglade... Jeg vil godt med dig hjem. Fint. Giv mig lige det her. Kom.